Byggeriet har en stor rolle i forhold til den cirkulære omstilling, fordi der er et virkelig stort ressourceforbrug, og vi genererer også en meget stor andel af det samlede affaldsmængde i byggeriet. Når en bygherre skal træffe en beslutning om, hvad der skal ske med en bygning, som måske har udtjent sit formål, så er det vigtigt at forstå, hvad den indeholder. Dels for at finde ud af, om han eller hun faktisk kunne bruge den igen, bare på en anden måde, inden for egen portefølje, eller hvis man har behov for at sende den videre ud i værdikæden, altså eventuelt drive den ned, jamen så er det også vigtigt at vide, hvad man bringer på markedet af materialer. Derfor skal vi have skabt et materialepas for genbrugte og genanvendte materialer, så vi kan dokumentere, hvad de indeholder, så man sikrer, at det næste liv, de får, er på et oplyst grundlag. Det hjælper CirQ med at få kortlagt. Genbrugsmaterialer er bare mere besværligt. Vi skal dokumentere materialerne i sig selv. Vi har ikke længere en producent, der ejer dem, hvor vi er vant til, at det er dem, der har ansvaret for ydeevnen af materialernes egenskaber. Så er der noget med mængder, og der er noget med noget tidslighed. Hvornår er de her materialer tilgængelige? På Teknologisk Institut så vil vi gerne bidrage til at få forankrede løsninger på tværs af værdikæden. Vi vil også rigtig gerne bidrage til at få den viden, der er opbygget både hos os, men også på universiteterne faktisk spil, ude der, hvor det er, de rent faktisk skal ændre noget. Som nedriver har vi brug for en platform som CirQ, fordi vi gerne vil sælge byggematerialer til det professionelle marked. Når vi har arbejdet sammen med Teknologisk Institut, så har det været en rigtig stor fordel, at vi har kunne få adgang til eksperter på nærmest alle områder og i forhold til alle materialer. Jeg tror, om 5 år, så har vi rent faktisk nogle nye systemer, blandt andet til at dokumentere, men vi har også noget som CirQ, virksomheder, der blomstrer op og hjælper til at skabe noget beslutningsstøtte, så vi rent faktisk kan træffe nogle gode valg til fordel for cirkularitet og miljømæssig bæredygtighed i det hele taget.